Inden starten på selve meditationen kommer her en kort introduktion til, hvordan du bedst kan forholde dig, mens jeg guider, hvordan du bedst kan sidde, når du mediterer. Du skal ikke forsøge at opnå noget. Det eneste, du skal gøre, er at lytte til min guidning og rette din opmærksomhed, som er et lys fra en lommelygte, derhen, hvor jeg guider din opmærksomhed hen. Du kan ikke gøre det forkert. Der er ikke en forkert måde at gøre det på. På trods af alle dine anstrengelser vil du igen og igen forsvinde væk i tanker og blive fraværende. Sådan er vores sind. Det tænker. Og man kan ikke kontrollere det. Det er helt okay. Det eneste du skal gøre er at lægge mærke til, at du tænker. Og visk indeni tanker. Vær venlig mod dig selv og sig det efter. Det er okay. Og slip tankerne. Og vend roligt din opmærksomhed tilbage til min guidning. Det vil ske mange gange, og det er helt normalt. Sæt dig nu behageligt til rette i en stol med en ret ryg, uden at læne dig mod ryglænet og uden at spænde nogen steder. Lad hænderne hvile på lårene. Og luk nu dine øjne. Lad skuldrene synke ned. Og forestil dig, at al den vægt, som du dagligt bærer på dine skuldre, roligt synker ned og finder hvile i din mave. Som en sten, der synker ned på bunden af et dybt hav. Tag 3 dybe indåndinger og lad dit sind falde til ro. Ret nu fokus indad mod din krop. Og spørg dig selv nysgerrigt. Hvad sker der i min krop lige nu? Brug dine sanser til at fornemme og mærke de fysiske fornemmelser, der er i din krop i dette øjeblik. Uden tanker og vurderinger af det, du mærker. Forhold dig helt neutralt og brug blot dine sanser og mærk de fysiske fornemmelser i kroppen. Flyt nu din opmærksomhed som et indre lys ned til de fysiske fornemmelser i dine fødder. Mærk, hvordan du med dine udåndinger kan forstærke dit fokus på fornemmelsen i dine fødder. Mærk føddernes kontakt med gulvet. Måske mærker du en summende eller sitrende fornemmelse.
kulde eller varme. Hvad end du mærker, så mærk det blot uden at tænke videre over det. Brug blot dine sanser. Flyt nu opmærksomhedens lys op til benene, underbenene, knæ, lårene, mærk fornemmelsen af lårenes kontakt med stolesædet. Flyt opmærksomheden videre op til ryggen, fra lænden og helt op til nakken. Mærk, hvordan ryggen føles i dette øjeblik, lige nu, uden tanker. Mærk nu dine skuldre. Overarmene. Underarmene. Dine hænder og hændernes kontakt med lårene. Fingrene. Prøv at styrke fornemmelsen i hænderne på en udånding. Lige nu. Bevæg opmærksomheden videre til din nakke. Baghovedet. Og videre op til toppen af hovedet. Panden. Ånd ud og mærk de fysiske fornemmelser i panden lige nu. Bevæg opmærksomheden videre ned over ansigtet, øjne, næse, kinder, mund og hage.
Og mærk nu de fysiske fornemmelser i hele hovedet. Hvis du er blevet væk i tanker, så læg blot mærke til det med en kort påmindelse. Tanker. Sig venligt til dig selv, det er okay. Og flyt så opmærksomheden tilbage til de fysiske fornemmelser i hovedet. Lige nu og her. Lad din opmærksomhedslys bevæge sig videre ned til din hals. Og videre ned til din overkrop, brystkassen, mellemgulv, og lad den synke helt ned i din mave, i det der var væk. Prøv nu at bruge nogle udåndinger til at slappe af i hele kroppen og mærke de fysiske fornemmelser, der er i hele din krop. Fra toppen af hovedet, overkrop, underkrop og helt ned i fødderne. Lige i dette øjeblik. Sid lige et minut i fred og ro og mærk kroppen. Flyt nu din opmærksomhed til dit åndedræt. Mærk, hvordan hvert åndedrag bevæger sig ud og ind. Helt af sig selv. Prøv ikke på at ændre på det. Lad det komme og gå. Ind og ud. Som små bølger, der ruller ind og ud på en strand. Helt af sig selv. Mærk, hvordan det føles i kroppen, når åndedrættet ruller ind, og hvordan det mærkes, når det roligt ruller ud.
Mærk, hvordan overkroppen udvider sig på indåndingen. Og hvordan den bevæger sig ind igen på udåndingen. Lad din opmærksomhed hvile på mavens bevægelser. Og følg nysgerrigt hver ind- og udånding fra start til slut. Lige nu her. Måske lægger du mærke til den lille pause mellem ud- og indåndingen. Roen, som hviler i dette mellemrum. Og hvis du opdager, at din opmærksomhed er blevet væk i tanker, og bevæget sig væk fra åndedrættet, så visk venligt indeni. Tanker. Det er okay. Og led så din opmærksomhed roligt tilbage til dit åndedræt. Sid lige stille med dit åndedræt i 1 minut. Flyt nu din opmærksomhed tilbage til din krop. Og føl, hvordan den føles lige nu i det her øjeblik. Mærk roen. Husk, at du altid i løbet af din dag kan vende din opmærksomhed mod dit åndedræt eller de fysiske fornemmelser af din krop, hvis du har brug for en lille pause fra stressende tanker og følelser. Om lidt så ringer en lille klokke som afslutning på meditationen. Når klokken ringer, så åbn roligt øjnene. Men sid lidt og hold fast i den ro, som der er lige nu. Så du kan tage den med tilbage til din hverdag.